Det er sådan noget gårværk, det der. De der stier, han er nødt til at tage. Det er kollegaer. Dem går der jo mennesker på. Den kan man jo ikke springe over. Nå, men det kan godt være, hvis vi kører lørdag, så. Ved du sådan noget? Ja, man skal aldrig stole på en fucking vejrudsigt. Den der Absalonsgade der. Rysgade. Og der. Saxogade. Hvorfor? Så. Wow. Det er altså ikke lige så tit, jeg laver tilbud med mig. Fysisk på computer. Godmorgen. Velkommen til Snivuniverset. Nu er det den 21. december. Og her på vejene her til morgen kunne man godt mærke, at en stor del af Danmark er gået på juleferie. Men ikke desto mindre har jeg et salgsmøde med KAB nede i Vandløs. Med SAB, også KAB. Her kl. 10.30 med en, der hedder Carsten. KAB og SAB har jeg lukket rigtig mange ejendomme for her den her vinter. Og det her, det tror jeg så er sidste skud på stammen. Jeg var ude og besøge KAB inde i byen og Nordvest her i onsdags. Og der skal jeg lige lave det tilbud færdigt i dag. Send det til dem, så de har noget at kigge på mellem jul og nytår. Nu skal vi lige have en gang morgenmad først. Charlotte er kommet for at ønske os glæde jul og juleferie. Så har hun taget morgenmad med, så det skal vi også lige have fortæret. Og hvad står den så ellers på? Nu skal vi lige runde de sidste ting af. Jeg har lidt drift. Jeg roder lidt med. Vi har fået en del ejendomme på stadigvæk. En enkelt mere i går. Det skal jeg lige have styr på. Så vi tager den lidt op fra ned. Så er vi kommet frem til SAB hernede i Vandløse Jydeholmen. Jeg har jo født og opvokset her i Vandløse som knægt heroppe i FDF. Der ligger en K19 Vandløse, ligger lige heroppe. Så jeg har kommet meget af det her område her. Jeg kender det udmærket. Her skal jeg kigge på tre ejendomme, som man skal give en pris på. Jeg håber lige, at kunne eksekvere den her sag færdig i dag, så kunden får noget til, de kan tage beslutning om her mellem jul og nytår. Jeg tager din status, når jeg er færdig, og ser, hvordan det har spændet af det her møde. Så blev vi færdige her hos SAB her i Vandløse. Det var meget spændende at komme rundt og se. Jeg har jo gammel vandløsdreng, så det jo, gav jo mange gode minder her fra lokalområdet. Hjem på kontoret, sådan sagde jeg her, skal jo laves færdig hjem på kontoret. Der skal måles op, der skal måles antal meter fortov, fordi selve det at gå rundt her siger jo ikke så meget om selve prisen. Jeg skal hjem og kigge på, hvordan kan jeg løse den her til en skarpeste mulig pris og tid. Det tror jeg nok, jeg skal fortælle os at gøre. Vi skal hjem på kontoret, vi skal lige have noget frokost, og så skal vi have et møde kl. 13. med Stine, vores tekstforfatter, skråstreg, kommunikatør. Så følg med. Så er vi kommet tilbage på pinden. Fik lige lavet lidt rapportering med Mie. Det er jo den økonomiske del af forretningen, der bliver rapporteret. Også en gang om måneden. Nu bliver det lidt sværere, fordi tallene bliver større og større og større. Der bliver en masse hensættelser og periodiseringer, vi skal lave. Så det var lige kort, I så med der i økonomiafdelingen. Nu kommer Stine her om 10 minutter. Stine og jeg arbejder på det her storkundekoncept. I forbindelse med min nye salgsstrategi, så er jeg også begyndt at blive mere skarp i min kommunikation til de kunder, jeg gerne vil have ind. Der ligger et udkast klar. Det er det, vi vender. Og det er det, vi bliver færdige med for at kunne sætte i fuld drift i januar måned her. Så går grafikeren i gang med at lave den grafiske del, og så er vi sådan set færdige, så jeg kan udrulle det nye storkundekoncept, som vi kalder det. Det er minder til kunder fra ca. 100.000 om året op efter i omsætning, og der beskriver jeg lidt mere præcist, hvordan jeg gør tingene her i forretningen. Tak for i dag. Det var hyggeligt, du så med. Hvis der er spørgsmål til noget, jeg render og laver, smid dem her i kommentarfeltet, så tager jeg gerne en dialog og uddyber mere end gerne. Ha' det godt, og glædelig jul. Det har det været, når I ser den her video her. Men det er den 21. december i dag. Så, hej!